Den 27-årige Steffen Bay Petersen fra Galten var hjemme fra USA for nylig. Her skal vi se, hvordan han udlever sin amerikanske drøm. Steffen, du har droppet Danmark og flyttet til USA. Det kan du sige, nemt tro, jeg har. Live all you can. It's a mistake not to. Lev alt, hvad du kan. Det er en fejl ikke at gøre det. Steffen var eventyrlysten og kom i skole, langt væk fra familien og boede hos verdens største kålproducent. Og så kan det nok være, at han fik næse for The American Way. Altså, jeg sad til aftensmad med verdens største kålproducent. Held og lykke med det. Tak for det. Tusind tak, og tak fordi du kom forbi. Hej.